Hvis man siger sådan, hvad tænker du om kunst, så folk det første de siger, det er, at det er dyrt, det er ikke noget for mig. Kunstbranchen har bygget en voldgrav rundt omkring sig selv. Det er et elitært samfund. Hvis vi kan formå at bare sådan åbne det lidt op, gøre det okay og kommentere på og sige, hey, jeg synes ikke, det er fedt, men det der, det rører mig. Ligesom at folk også med musik bliver opløftet, bliver i et eller andet bestemt humør. Det kan kunst også på samme måde, hvis man bare tør. Jeg hedder Anders, og jeg stifter platformen Artboost. Den simple fortælling af, hvad vi har startet, det er en markedsplads for kunst. Hvad er der nu? Der er vel næsten 4.000 kunstnere på platformen, og så er der køber på den anden side, som kan købe kunst direkte af kunstnerne, udenom gallerierne. Det udspringer virkelig af en frustration til branchen. Jeg undskylder mit fransk, men jeg er virkelig fucking træt af branchen. Jeg synes, den er så old school, og det gad jeg virkelig godt at ændre fuldstændig, og rive tæppet lidt væk under det, og ændre de her mekanismer, der er, og gøre kunst tilgængelig for et større publikum. Bloomberg skrev egentlig en artikel for et par år tilbage, hvor de kalder den mest korrupte branche i verden. Og det er fordi, man kan sige grundlæggende, så er branchen styret af gallerier og auktionshuse. Gallerierne i nogle tilfælde tager op til 67%. Så for det første så er priserne nogle gange helt forskruet, og det er ikke altid til at gennemskue. Okay, man kan ikke sammenligne noget. Det her det er vildt flot, og det er helt blåt. Det koster 5.000, så er der noget andet herovre, der er helt blåt, det koster 3 millioner. Så er det eksperter, der sidder og fortæller, hvad der er god kunst. Du er god nok, du er ikke god nok. Og det bliver sådan lidt kejserens nye klæder nogle gange. Jeg synes lidt, at der bliver lagt alt for meget i det, og det her det er et symbol og et udtryk på. Og sådan, så at samtalen omkring kunst bliver også nogle gange løftet op i nogle lag, hvor den for nogen sikkert har det rigtig fint, men for alle os andre, så giver det ikke nogen mening. Så mange, som egentlig potentielt set godt kunne interessere sig for det, de tør ikke at udtrykke sig, de tør ikke at sige noget om kunst, de tør ikke at have en mening om kunst. Selvom at du synes, hey, det her det er vildt grimt, så tør man ikke at sige det, fordi det kan være, at jeg ikke forstår noget. I stedet for, at der er en, der skal fortælle dig, hvad der er god kunst, og hvad du burde synes om det her værk, så vil vi egentlig gerne gøre det op til dig selv, og sige sådan, hey, whatever moves you, det er op til dig, og hvad du synes, der er inspirerende. Jeg tror, man siger, at branchen som helhed ikke har ændret sig de sidste 500 år. Så det er virkelig styret af de få, og styret af eksperterne, som vi forsøger at stikke lidt til. Der er nogle gallerier, der tager op til 67% i kommission, og vi tager på nuværende tidspunkt 15% i kommission. Så det giver vi markant mere tilbage til kunstnerne, plus at det gør også, at kunstnerne faktisk skal prissætte det lidt lavere, og dermed gør det mere tilgængeligt. Det at give alle muligheden for egentlig at sælge til et bredere klientel, det er der ikke nogen, der har, det er der ikke rigtig nogen, der har gjort. Nogen bliver måske provokeret af det, og andre er ligeglade og tænker, at vi har vores eget, og I er alligevel i et andet space. Men konstant så forsøger vi hele tiden sådan at stikke lidt til det. Selvfølgelig har man, hvis du køber det i et galleri, så er det jo typisk også måske en mere etableret kunstner, som har en historie. Så det vil sige, der er måske større chance for, at du kan sælge det til samme værdi, og i nogle tilfælde mere, og i andre tilfælde mindre. Og det er derfor mange siger, at din investering er mere sikker. Og det er svært for mig at modargumentere, fordi det er jo egentlig lidt rigtigt. Det er jo sådan fordi, at det er sådan, den her branche fungerer. Fordi der er flere, der bliver enige om, at ham her han er en god kunstner. Så kan man altid sælge det til andre, der synes, han er en god kunstner. Og det er det, der sådan måske er, hvad kan man sige, fordelen ved at skulle købe det i et galleri. I aktiebranchen, så har det tit været, vi har ligesom en kategori, hvor alle de professionelle handlere. Og så er der måske også, inklusive mig selv, som er sådan lidt mere over på hobbyniveau. Og lidt det samme ønsker egentlig også for kunstbranchen. Vi har, der har en stor, hvad kan man sige, sammenslutning af folk, som handler og går meget op i det, bruger al deres tid på at samle kunst. Men det kunne være lidt fedt, hvis jeg også fik sådan lidt nogle hobbykunstsamlere. Og man kan sige sådan, i min egen stadigvæk ydmyge samler, så har jeg også købt værker til under 500 kroner. Og jeg har haft egentlig at skyde på, at 20% af de værker, jeg har købt, har jeg solgt med fortjeneste. Og siden 2013, og så man kan sige prognoserne frem til 2020, der siger man, at den online del af kunstbranchen, den er steget 6 gange. Så 600%. Så det er sådan, det er stukket helt af, så det vil fortsætte med at stige. Lige nu har vi travlt med at åbne branchen op og gøre det tilgængeligt for flere, men vi rykker ikke rigtig ved den etablerede. Og der er også nogle af de lidt ligeglade, de tænker, at det er bare en lille skidespræller her, hvor der forsøger at lave noget. Men på sigt, så tror jeg, det kommer til at tage lang tid, men vi kommer til at ændre noget, det er jeg slet ikke i tvivl om.